Okay, der er simpelthen... Well, well, well. Der er beef mellem Marco Boss HD og Johnny. Johnny Gade. More like Johnny Villavej, forstår I mig? Ah, okay. Mig og Johnny Gade er jo tænkt set kollega nu, fordi vi arbejder samme sted. Det kan vi også. Vi er også begge to YouTubers, så tænkt set os i forvejen. Men altså, forstår du, hvad jeg mener? Come on now, dog. Og velkommen til min house-tour 2023. Og lidt lækkert house. Er det Jax, der har lavet den? Det er det ikke. Jax, der har produceret lidt lækkert house. Let him cook, ladies and gentlemen. Jeg har siddet der. Okay, jeg har siddet der sammen med Mark. Damn! Han har sgu da fået ryddet op siden sidst jeg var der. Hvad fanden, nu ser det rent faktisk godt ud. Nu ser det rent faktisk godt ud. Det er faktisk fedt. Jeg tror også, alle har været hjemme med Mark før den video her, og nok også tænkt, okay, en atombunker efter krigen. Det her, det er altså en house-tour, der skulle være sket for 4 år siden. Det er lang tid. Men jeg synes ikke rigtig, huset var værd at vise frem for 4 år siden. Jeg lavede ikke så meget indre. Han har fandme også fået ryddet op, siden jeg var der. En stil. Men siden da... Mark har under beefen på forhånd, han har en grill, som man også skal bruge til at lave mad på. Okay, er det et meme, jeg overser, eller hvad? Det er, fordi han siger det i videoen. Det er lige før, jeg bare skal se den originale video. Mark har så det. House-tour. Det er løgn, Jax, så har du allerede set noget af den. Ja, jeg har faktisk også været derhjemme. Så faktisk hele videoen har på forhånd været spoilet, mand. Fucking lortet. Hej venner, og velkommen. Gå derhen, hvor den viser haven. Det er slutningen. Jeg har prøvet at gøre det lidt pænt for jer i dag. Jeg har min, min skydedør til min have. Den er også rigtig nice. Men lad os gå ud i min have, som er... Ja. Skal vi ikke bare sige, at min have er pissegrim? Den kunne være pænere. Jeg har ikke gjort så meget ud af det. Det er ikke det her sted, jeg bruger allermest tid. Så har jeg mit bord her, hvis jeg har gæster, eller hvis min kæreste... Sygt, han kører natbukser og Birkenstock. ...forbi, så jeg sidder ved at spise herude. Og så har jeg en grill, man også kan lave mad på. For jeg har et skur herude, hvor at... Hvad? Det er løgn. Hvad sagde han? Hvad sagde han? Bevare ting. En grill, man også kan lave mad på. For jeg har et skur herude. Han har simpelthen en grill, som man også kan lave mad på. Hvor at jeg opbevarer ting. Det er et skur til for. Nå venner, nu er vi kommet til... Det er løgn. Kan man opbevare mad? House Tour 2023. Det er Marks House Tour 20... Jeg har faktisk også... Jeg har boet lejlighed snart her i 2 år, og jeg har endnu ikke formået at så lave en lejlighedstur. Det mangler. Det her, det er altså en house-tour, der skulle være sket for... Se, Johnnys reaktion. Okay. Okay, så hvornår min reaktion blev ligegyldig, hva'? Nu er det lige pludselig kun Johnnys reaktion, der betyder noget. Hør her, der var de gode gamle dage, hvor det kun var mig og Marks reaktioner, der betyder noget. Nu er det kun Johnnys. Hallo, der er plads til os alle sammen. Fuck, sker der? 4 år siden, men jeg synes ikke rigtig, huset var værd at vise frem for 4 år siden. Jeg lavede ikke så meget indretningsstil. Men siden da, der er der sket rigtig mange ting. Jeg har altså fået en kæreste, som også synes min indretning... Det er den typiske, det er når man går fra dreng til mand, det er når man får en kæreste, der har en eller anden form for indretningsstil. Den haltede en lille smule, og jeg fortalte... Johnny er fandme sjov. Hvad er så? I kan bare ikke lide mig mere. Er det fordi, jeg har hår på hovedet, hva'? Er det fordi, jeg er tyndehåret? Okay? Skal jeg blive skaldet, eller hvad? Er det der, den ligger? Hva? Fordi det eneste, jeg siger nu er, haha, eller det er sjovt. Jeg siger sgu da ikke, haha, er det sjovt. Ja, tak. Nej. 3, 2, 1. Nej. Jeg egentlig gerne vil gøre noget ved den her indretning, så det har hun fået mig at sparke i gang med. Jeg kan også godt sige noget sjovt. Hvorfor har han en plæneklipper, når han ikke slår græsset? Haha, se, det var da meget sjovt. Så forstår du, hvad jeg mener? Og nu er jeg faktisk klar til at vise det frem. Det var faktisk sjovt. Jeg er så vildt. Jeg pustede en lille smule luft ud af næsen. Du ved, det er faktisk, det er det der grin. Du griner ikke, men du synes, det er sjovt. Du kører lige lidt luft ud af næsen. Og hvis man er snottet, så kommer der også lidt snot med ud. Det er på YouTube. Jeg ved, det er noget, folk de interesserer sig for. Så kan vi ikke gå i gang med at tjekke det ud? Nå, vi kan starte herude med min garage og det, der hører til. Garage. Ud i indkørselen. Hvad har vi der? Okay, ved jeg. Så gør jeg også ligesom Johnny. Videoen er 15 minutter lang. Hans reaktionsvideo er 30. Vi gør bare videoen længere. Det er der, den ligger. Desto flere kommentarer, jeg kan få med folk, der siger, lad nu være med at pause videoen hele tiden, desto bedre. Er vi enige? Står hans bil i garagen? Katten kører sig. En del af pause, Peter. Huset. Jeg har overvågning, så lad være med at komme til min adresse. Det var nice. Jeg er ikke en nice person, så jeg kommer alligevel. Boom! Jeg har en el-oplader herude til min Tesla. Der er også noget... En el-oplader? Okay. En oplader, der ikke kører på el. Det findes jo ikke, så hvorfor kalde det en el-oplader? Du siger heller ikke bakker bagl... Okay. Men det skal vi nok ikke pille ved.
og så holder min test. Skal man bare sige dummere, altså flere og flere ligegyldige dumme ting i sin... Jax. Men det er sgu da rigtigt. Du kan ikke få den oplader, der ikke kører på el. Kan man det? Det hedder bare en tankstation. Stop, Jax. Nå, okay. Så jeg må ikke pause videoen og sige alle mulige mærkelige ting, eller hvad? Hold nu kæft, din idiot. Hvad fuck mener I? Altså, det er en eller anden form for mytteri, det her jo. Altså, så er vi bare tilbage i folkeskolen. Fuldstændig. Blev bare mobbet på fuld skrue, va? Okay. Jeg slår ham. Men hvad nu hvis, at nej sagde nej til Mark, men Mark han sagde nej til nej, som så sagde nej til Mark, der så sagde nej til nej. Forstår jeg, mener? I min fine indkørsel. Men skal vi ikke gå ind i huset? Velkommen til. Jeg er lige kommet, men hold din kæft, Jacob. Det sagde min kæreste også i går. Okay. Mit hus er et moderne hus. Det er altså opført i 2018. Jeg tror, jeg underskrev tilbage i 2019. Og det første, man lige kan se herinde, det er mit elskab. Nej, fordi man kan jo ikke se det, når man kommer ind, fordi det er jo gemt væk bag et skab. Okay. altså, er det sådan, Johnny han reagerer på videoen, du ved? Sådan kommenterer på alt muligt ligegyldigt. Altså, er det sådan, man gør? Altså, der er folk, der siger, at jeg falder af på den, så er jeg nødt til at falde tilbage på den. Forstår jeg, mener? You feel me? Kom nu, hund. Eller hvad fanden er det nu, man siger? Come on now, dog. Hvad sker der for kameraet? Dit hår følger at kigge på 2018, Jax. Det er også fordi Marks hus det blev opført i 2018, men han underskrev sin købskontrakt i 2019. Og ellers så har man bare diverse skab til opbevaring, jakker, you name it, alt muligt. Og smart. Så har vi min knærække til jakker og trøjer, you name it. Og okay. Sådan en lille okay. Bag her til skoen hernede. Det er gang, det er smart, det er smart, det er smart. Jeg synes bare, vi skal i gang med at se rummene i huset. Vi kan lige snakke om... Lad os gå i gang med at se rummene i huset. De to andre ting, der er i gang, for der er lidt mere i gang. Der er lidt mere i gang, chat. Der er lidt mere i gang. Vi har jo selvfølgelig spejl her. Der er spejl, og så har vi ja. Det første ja. Billede, vi støder over det første her, billede. Det er ja. Altså Michael Schumacher i... Michael! Det er sat med et godt billede af Michael i en Fiat. I en Ferrari. Er det en Ferrari? Ej, Formel 1-bil. Okay. Er det et eller andet skjult collab, vi har mellem Fiat og Ferrari her? Der står simpelthen Fiat lige over Ferrari-logoet. Den er personligt ikke gået, hvis det var alt muligt andet. Altså, jeg har tit samarbejdet med brands, hvor de har sagt, vi vil ikke have logoer ved siden af vores. Vi skal have det hele for os selv. Det er sygt, at altså, min kæreste Karoline også kørte rundt i en Fiat på et tidspunkt. Så altså, der vil man jo kunne argumentere for, at hun har kørt rundt i en Ferrari. Er vi enige? Tilbage i 2004. Billeder er noget, der giver sjæl til huset, og... Så derfor har jeg rigtig... Det er rigtigt nok. Fucking irriterende det der, for jeg vil mega gerne have billeder. Det er mega fedt, ikke også? Jeg tror ikke, Mark kan bruge sammen med sin kæreste. Så det er mega fedt, at han bare kan få lov til at indrette det sådan, som han vil. Og jeg bruger også sammen med min kæreste. Men den eneste måde, jeg kan få et billede til at komme op og hænge på, det er, hvis det også er noget, som Karoline gerne vil op og hænge. Hun vil godt have de der basic Dior-plakater op, du kan få for 200 kroner inde på en anden discount hjemmeside. Og jeg vil godt have et rigtigt maleri op. Så hvad gør man, når man skal blive enige om tingene, når man er kærester? Jo. Så får man et maleri af en abe, der holder en taske med Louis Vuitton. Så vi har sådan et billede ude i stuen, hvor der er, at en abe holder en Louis Vuitton-taske, som er malet. Fordi malerier, de er fede. Har du fået Johnny Gade-syndrom? Men folk, de siger, at jeg falder af på den, så må jeg falde tilbage på den, så er jeg nødt til at snakke om alt muligt mærkeligt jo. Alt med himmel og jord. Rigtig lang tid gerne. Ej, det er fordi, chat. Rolig nu. Det er fordi, jeg begynder at lave radio. Der skal man også kunne snakke om en hel masse. Jeg vil have billeder til mit hus. Her hvor jeg bor, der arbejder altså også. Så det er lidt en blanding af personligt hjem og arbejdshjem. Og det kommer work from se home. De fleste af de rummene, som... Tror du, Markus er farveblind, da billedet er sort-hvid? Mm-hmm. Jeg tror bare, der er ikke nogen grund til at bruge ekstra penge på blæk. Min hånd falder snart ned i munden på dig. De her to rum, det vil normalvis være... Hvorfor skulle du stresse af, at du pauser så meget? Hvad er der galt i det? Er ikke sammen at gøre? Børneværelser, men i mit tilfælde er det altså blevet... Skal Mark være far? Hvad fuck sker der? Arbejdsrum i stedet. Jeg har ingen børn. Nå, for os. Satan! Ej, jeg skal ned og ligge. Mit blod. Altså, det er satan. Jeg er ved at få hjertestop. Altså, hvad? Helvede. Grusom ulykke. Michael kørte i busgrav på væggen. Endnu. Men lad os se. Endnu? Nej, han er gravid. Eller måske er det kæresten. Nej. Det første arbejdsrum, jeg har, hvilket er mit podcaststudie. Kom indenfor. Nøj! De fleste af jer har nok set mit podcaststudie.
Hæftig gamerrum. Hvis I følger med i min podcast, eller så ligger et link nede i beskrivelsen, så kan I se min podcast. Men det er altså herinde, det foregår i nogle af afsnittene, når det er i Jylland, så er det min podcaststudie her. Det blev opført på en lille måneds tid, det er i og Jylland. Jeg synes egentlig, outputtet blev rimelig godt. Jeg synes, det fedeste i verden, det er, at Mark har bygget et kæmpe lækkert podcaststudie. Men 80% af hans podcast bliver nu optaget i København. Det er seriøst. Ej, det skal faktisk ikke grine af. Jeg tror, jeg har lavet mange projekter, hvor jeg sådan har brugt meget tid på at bygge eller andet, så det bare overhovedet ikke blevet til noget. Hun er relativt fed. Jeg lavede et værelse over i København, som jeg også kun formåede at bruge rigtig let. Møbler, synes jeg, og selvfølgelig udstyret er top i orden. Jeg vil skyde på, at hele rummet, der er nok en værdi for en 30.000 kroner. Hvor håndbremsen henne? Åh, gud, han kører galt i den bil. Herinde. Jeg har måske lidt mere, når kameraen er sat til. Men sådan i rent materiel uden kameraudstyr, så ligger vi nok på en 30-40.000, der er dekoreret for herinde. To gange Elgato Keylights, der sidder oppe i loftet, som giver noget fedt lys til rummet. Så har vi min mors maleri. Okay, til mig først, hvis det går galt for ham. Han skal bare køre 30 hele vejen. Her, hun er billedkunstlærer. Hun kan finde ud af at male. Lidt abstrakt, ikke lige min stil, men jeg elsker min mor, og jeg synes, hun er god til at male. Det gør jeg også. Ja. Så det skulle helt sikkert herinde. Og så har jeg fået det her julegave af min far. Fordi han synes, jeg snakker meget om min Tesla, så... Jep, så han er farveblind. Ja. Derfor. Hans far synes, jeg snakker meget om min Tesla. Har jeg fået det. Så det er det første arbejdsrum, podcastrum, og så har jeg alt muligt udstyr ind i de her skabe her. En ekstra stol, hvis jeg nu skal... Jeg tror også, Joachim Stender synes. Ekstra ikke. En dag laver podcast med flere gæster, og så en skærm hernede, der viser det hele, når op... Nej, hvad er det, jeg kigger på? Det er et kamera uden objektiv, hvad fanden? Nej, for helvede, Mark. For satan, du står sgu heller ikke med forhuden lige ud over en blender. Nej, altså. Hvad satan. Man skulle da ikke bare have kameraet til at stå fuldt åben, mand. Hvad fanden foregår der? Optagelsen så i gang. Næste rum, det er et rum, vi allerede har set før, fordi at jeg laver en video ud med mit setup. Hvorfor der jagtgevær på gulvet? Jeg tror, det er, fordi Mark han skyder fans, der kommer til hans adresse. America! Ekstra stol, hvis jeg nu skulle en dag lave podcast med flere gæster, og så en skærm hernede, der viser det hele. Altså, det er mikrofonstativet, det der til højre. Når optagelsen så i gang. Næste rum, det er et rum, vi allerede har set før, fordi at jeg lavede en video ud med mit setup for... Er det et år siden? Ja, det er et år siden cirka. Så det skal I ind og se, men det har jeg set før. Men nu viser jeg alligevel, fordi at det er en del af mit hus. Ja. Velkommen til enhver teenage drengs drømmerum. Det er, jeg kalder det også dungeon, altså... Tænk på, hvis man lige tog en tøs med ind for byen og spurgte, om man skulle ind og se Dungeon, og så hiver man hende ind i det der sort gamerum med 4-55-tommer LED-TV. Har han en mobspawner i hans hybelhus? Det ligner jo et kælderrum, når man sådan ser det på stream, men det er det jo ikke. Men her er der simpelthen blevet skudt. Jeg ved ikke, hvor mange... Vi er nok op og snit over 100.000 kroner i pris for det her rum her, også hvis vi tager alt udstyret med. Wow. Det er nok et af de mest højteknologiske gaming setups, der er i Danmark, I kan finde. Og det er jo så herinde, jeg streamer eller laver video fra, eller whatever jeg vil lave, når jeg er kreativ. Altså, jeg vil faktisk være påstå, at der findes mere teknologi end mit rum. Det ser bare ikke lige så pænt ud med lameller og sådan noget der. Men Vi har main setupet her, hvor jeg sidder og... Men det har også bare noget at gøre med, at jeg bare godt vil have den største pick. Altså, det er jo ren mål pick. Er vi enige? Og gamer, streamer, kontorarbejde, hvad det nu kan være. Og så har vi altså gæste setupet heroppe. Det har jeg gjort lidt simpelt og lavet lidt om på og brugt bordet på nogle andre ting. Og så har vi de fire skærme her, 4x55 tommer, som giver et vanvittigt billede til sidst, og så sidder der noget teknologi her bagved, der ligesom samler skærmene. Vi har min YouTube-plax her, min main-kanal, som I ser den her video på. Hvad var det, vi blev enige om til at starte med, at Marks TV, det var 220 tommer, fordi det var 4x55 tommer? Mark, jeg så det. Og min anden kanal, der står godt nok Markus, men den hedder Mark. Altså, tænk sig, hvis han lavede dem alle sammen langt, så ville det være 220 tommer.
Tange nu, så det er min podcastkanal. Jeg vil faktisk ikke fortælle mere om det her rum. Jeg lægger også et infokort eller et link i beskrivelsen. Så kan I gå ind og se en hel gennemgåelse af det her rum, hvis I har lyst til at få mere information om det. Så nu har I set mit to arbejdsrum. Lad os se resten af huset. Det næste rum, vi skal ind til, det er mit første badeværelse. Det er også blevet lidt hyggeligt. Vi har... Det er blevet rent! Jeg snakker meget om min teknologi, fordi jeg er tech-nørd. Men vi har min Sonos højtaler her, jeg bruger, når jeg er i bad og skal lytte til musik. Noget sæbe, og noget gavesæbe, og noget creme, eller jeg ved ikke så meget om det. Så har vi noget... Ain't no way, Mark har været ude at købe alt det der. Det må være kæresten. Duftlys her, og nogle planter. Det er min kæreste, synes jeg skulle have det. Så... Ja. Så det er derfor, jeg har det. Så er der to vaskemaskiner, der fulgte med huset. En tørretrumpler og hovedvaskemaskinen. Hvorfor er der en airfryer i hjørnet? Så det spiller, og man kan også få fuld kadango på lyset og andet. Igennem hele huset, så kører der jo de her spots heroppe. To vaskemaskiner. Ja. Så kan du vaske almindelig og farvet. Og det er altså medfødt på huset, det er ikke noget, jeg eftermonterer. Så er vi altså kommet til det næste sted i huset, hvilket er køkkenet. That's where we're cooking. Køkkenet er jeg begyndt at bruge lidt mere nu som 27-årig, end hvad jeg var tidligere i mit liv, hvor jeg levede meget af fast food og... Jo, rammer voldt abonnement som streamer. Kom nu lidt. Ikke lavet så meget mad selv. Det er jo ikke sådan et, hvad skal man sige, et stort familiekøkken, hvor man kan... Det vilde er egentlig, at man sådan bestiller meget mad ude. Hvorfor man ikke bare fryser pizza og thai cubes til at lægge i fryseren? Så jeg mener ikke også, dit fast food forbrug kan blive så billigt, hvis du bare køber en airfryer, og så bare din fryser til at være fyldt med alt muligt lækkert. Du kan smide nuggets, kyllingespyd. Så er der ikke nogen grund til at sætte så meget fastfood, når du bare lige kan kaste noget i blenderen eller airfryeren. Prøv at have lige brændt alle sine muligheder for, med, kender du typen. Jeg kan lave mad til to børn og en hel familie her. Jeg synes godt nok meget, Mark han snakker meget om børn. Er der noget, vi ikke ved lige nu, eller hvad fanden er det, der sker? Det kan være, Mark han enten passer børn, eller har skudt karamelstangen ved siden af. Men det er fint til mig. Der er et fint komfur, der er plads til tre store gryder og en lille. Jeg har en lille airfryer ham. Er der mange damer i din DM, Jax? Miflo 333, jeg skal lige se her. Ja, der er faktisk en, der lige har skrevet her. Hvad hedder hun på Instagram? Miflo 333's mor. Hun ser sød. Det kan være, jeg lige skal svare hende. Ja. Og så har jeg også nogle billeder hængende. Så har vi også en nymoderne emmehat sammen med min krydderier ham. Samt olie og så videre, jeg bruger til det madlavning, jeg laver. Mark han ruller sgu lige tabasco. Tobak? Tabascoen. Knive, der står ham. Nogle flere sovsteder. Kan du være lidt sådan der? Ikke mig, der laver reglerne. Hvorfor er Jax rent faktisk blevet sjov? Hvad? Hør her. Det kan være, jeg er blevet buffet hen over weekend. Hvem ved? Hvem fuck ved? Altså. Og planter til mad. Det er kompliment. Nej, for du sidder og kalder mig kedelig. Det er sådan... Okay, nu opfører jeg mig lidt som en eller anden pige også. Det er sådan, hvis det er, man giver sin kæreste... Typisk piger, det her. Så giver man sin kæreste kompliment. Ah, skat, du... Ej, sådan snakker jeg selvfølgelig ikke. Hey, skat, du ser... Hey, skat, du ser godt nok smuk ud i dag. Så fyrer hun den der... Nå, så jeg ser ikke smuk ud alle andre dage, eller hvad? Du ved, fucking typisk tøsekommentar, mand. Pigekommentar, det er fandme... Madlavning og skærebræt. Og min elskede kaffemaskine, så jeg ikke ligner en zombie om morgenen. Har også et køleskab herinde. Der er ikke så meget lige nu. Er Mark begyndt... Altså, jeg synes også... Ah, okay. En fryser. Godt med kaffe om morgenen. Så er der min ovn. Ja, nej, jeg har mikroovn og... Ja. Der er no way. Der kører vi lige en fuld exposure på Mark. Enten så har han ikke smidt sin monster ud, eller så har han uironisk købt en kasse med 24 af de grønne monster. Hvem helvede finder på sådan noget? Han er ikke lastbilchauffør. Hvad fuck sker der? Jeg forstår, hvis det var en kasse med de hvide monster eller et eller andet. Men fuck, køber en kasse med de grønne monster i stadigvæk. Altså, det er sådan en total 2015-ting. Den smager så klamt. Altså, det er virkelig bare batterisyre. Lidt solvand. Men prøv at se, altså, okay. En fryser. Men igen, alt respekt for Mark falder på jorden, når man køber grønne monster. Men! Så er der min ovn. Gex kunne også godt finde på det. Jamen, det er også Gex. Han har uironisk drukket grønne monster de sidste 5 år. Jeg ved ikke, hvorfor. Han køber også Amber nogle gange. Sådan, altså, no hate til Gex, men du ved. Drikker man grønne monster. Et eller andet. Men han ruller lige Harbo-sodavand, og vi snakker rød hindbærbrus. Jeg kan godt fortælle jer, du finder ikke du finder ikke en mere ambitiøs sodavand end den. Jeg kan godt fortælle jer, den er så billig, og den er så god, ligesom din mor.
Prøv se her. Hvis vi går ind på tilbudsavisen her. Han er fucking sindssyg. Ja, nede ved Flækgaard, ikke? Prøv lige at tjekke her. Okay, det er faktisk stadig pris low key. Er det ikke det? Det ved jeg ikke. Okay, 45 kroner, ikke? Er det ikke billigere? Jo, 45 kroner. Prøv se her, nede ved grænsen, ikke? 45 kroner for 24 sodavand. Og så kan du også bare vælge den der sukkerfri hindbærbrus. Den er fandme vanvittig. Han har mikroovn og ja, lidt sodavand. Og så er der skab en herovre. Iskold rød sodavand. Det synes jordens bedste sodavand. Jeg er ligeglad. Den er bedre end Pepsi Max. Der sagde jeg det. Der sagde jeg det. Så må jeg lave uvenner. Så må jeg lave fjender. Jeg er ligeglad. Fik en kasse sodavand for 50 i 3,65. Det er også sygt. Der er alle mine vitaminer, tallerkener og glas. Det skal man også bruge. Noget af det fedeste, det er, at jeg har min opvasker. Den er skjul her. Så det er ret. Det er noget af det fedeste. Okay, det kan godt være, fordi jeg har en opvasker, men jeg vil synes, at hvis jeg havde induktionskomfur, ville det nok være federe. Men jeg vil sige, at hvis jeg skulle vælge, så havde jeg nok taget en opvasker. Cool, at den sådan blender ind med resten af køkkenet, det kan jeg godt lide. Hele huset er opvarmet af gulvvarme, så det vil sige... Ej, gulvvarme! Jamen, Mark, ved hvad, jeg tror på dig. Fordi du går nemlig rundt i gulvvarme i hele videoen jo. Altså, der er ikke nogen grund til at have gulvvarme i huset, hvis man allerede har det på fødderne jo. Hvorfor viser Mark ikke sine fødder? Jeg vil se Marks fødder. Jeg skal faktisk bare bruge et frame, hvor jeg kan se hans fødder, så I kan se, hvad jeg mener. Hvorfor må jeg ikke se Marks fødder? Jeg vil gerne se Marks fødder. Hvor fanden er hans fødder han? Altså, nu bliver jeg træt. Nå, Mark har i hvert fald Birkenstock på. Gulvvarme. Det er opvarmet af gulvvarme, så det vil sige, det styrer man ved den her. Lige nu har jeg sat det til, at det skal være 18 grader minimum. Men som I kan se her på, så er der... Det er fandme nogle kolde fusser. Næsten 28 grader i huset, og det er fordi, det er... 28 grader? What is blood doing in there? Et nyt hus. Mining bitcoins. Så det vil sige, jeg tror, det er energi AA, et eller andet plus-mærke. Så det holder virkelig godt på varmen. Nu er jeg altså kommet til min stue, og det har glædet mig rigtig, rigtig meget til at vise jer. Til den skarpe, detaljeorienterede person, der sidder sig med, har de måske lagt mærke til, at nogle af hængslerne og de andre ting er lavet af guld på min badeværelse, blandt andet. Det er altså fordi, der er et gennemgående farvetema af guld i mit hjem, som er bestående af mørkebrun, grøn og guld. Fordi jeg synes, de her farver, de hænger rigtig godt sammen, og de giver sådan lidt en, hvad skal man sige, sådan dark academia vibe, og det er noget, jeg synes, der er rigtig fedt. Okay, det må være noget, Karsten har fortalt om det der. Jeg tænker, under videoen, så kommer der sikkert nogle før- og efterbilleder også. Altså, bare fordi man går fra at være gamer til podcastværk, så bliver man jo ikke indretningsarkitekt. Altså, jeg kunne ikke gøre det der bedre selv. Men det kunne min kæreste nok godt, men det er der, den ligger. Det er altid kæresten, der ligger på. Så I kan se, hvordan mit hjem har set ud, og hvordan det ser ud nu. Fordi der er en stor kontrast imellem, hvordan mit hjem så en gang, og hvordan det ser ud nu. Men jeg har simpelthen fået den her... Det er noget, min mormor har det skab. Den der farve der er godt boomer-vibes over den, men den er fed, synes jeg. Kæmpe hylde op, som er sådan en blanding... Altså, det ser mega pænt ud, det der. ...blanding af en bogreol. Og jeg kan huske, Mark, han havde sådan en gennemsigt, du ved, de der hylder der... som bare består af en bundplade og så sådan nogle hængsler. Er lidt pænere, den der. Hvor du også kan have lidt vinglas eller nogle karafler eller andre fede ting herinde. Jeg har ikke så mange bøger, men jeg har altså været forbi genbrug, fordi jeg tænkte, at jeg skulle have nogle bøger til ligesom at fylde alle de her tomme pladser ud. Så har vi en lille genbrugs... Men spørgsmålet er, det kan godt være, at han har mange bøger, men det rigtige spørgsmål er, hvad for et likstal har de? Statue. Jeg har fundet her af Mozart. Det er faktisk ikke min, det er min kærestes, men... Mozart? Altså, hvis vi lige skal have moderne Mozart, jo, så er det jo... Hus hver weekend. Den står her nu. Og herovre, hus hver formiddag, cirka. Der har vi altså Apollon. Og igen, så er der lidt det med farver. Nogle mørke grønne bøger, jeg er til at stå her. Og så har vi altså nogle guld. Lysestager. Lidt gamer-grej skal der være jo. Jeg er jo trods alt gamer, ikke? Mørkebrun bord, mørkebrun stol og... Men okay, se. Der kommer jeg lige med et input her, og det er jo selvfølgelig... Igen, det er en smagssag, hvis vi bare snakker indretning. Der er for mange mørke ting. Man kan godt have et mørkt møbel, men du kan ikke putte for mange mørke møbler ind i et lokale. Jeg for eksempel, jeg har et meget mørkt spisebord, og det vil også sige, at alle andre møbler også skal have en eller anden form for... skal være lyse. Jeg tror, at vores sofa, den er beige, og så har vi... Vi har også en væg med lameller, som egentlig også ligesom tager meget af lyset i rummet. Men mørke, det opsluger lys jo. Et grønt gulvtæppe. Så jeg synes, sådan isoleret set, så er kommodene der, reolen, den er fucking pæn. Men får man et mørkt gulvtæppe, der mørke bord, og så mørke et eller andet siden af, du ved, det bliver for meget mørkt på mørkt. Jeg synes, der giver et fedt... Ikke, at det ikke ser pænt nok ud, det, jeg synes, det er fint nok. Look. Jeg har købt sådan lidt, jeg ved ikke, om det er lidt... Jeg havde frilejt, så hele vores lejlighed var sort.
lidt for hippie-lys, jeg har købt, men jeg synes sgu, de er meget hippie-lys. Men det første billede, vi har her i stuen, det er altså et verdenskort fra 1600-tallet. Det synes jeg, det er... Men akademiker-vibes jo. Altså, nu ved jeg ikke, hvad er definitionen på akademiker-vibes, men altså, er det enlige mænd, der er højt uddannet, og så bare kæmpe nørder? Eller hvordan definerer man en akademiker? Single mænd med høj uddannelse. Det er ret cool. Jeg er meget opsat af kort, og blandt geopolitik og andre nørder ting. Altså, hvis jeg heller ikke havde en levende sjæl til at fortælle mig, hvordan jeg skulle indrette mit hjem, så havde jeg da også bare købt sygt mange sorte ting. Fordi jeg synes, det er bare federe med noget farve. Men hvis man sådan skal gå mega nørd i sådan noget indretning, så tror jeg, der skal være balance. Jeg elsker det, og også historie. Så når de ting, de kulminerer, så bliver jeg en lille smule våd. Vi har også en Mark hans veder i sit hus på 28 grader. Så når de ting, de kulminerer, så bliver jeg en lille smule våd. Vi har også en væg. Det er den indre akademiker i Mark, der snakker. Er nu tæt. Jeg stiller hurtigt spørgsmål, ja da. Der har jeg også fået fire billeder op. Vi har Mars her. Vi har jorden her. Man kan se en del af Afrika og noget Europa. Så har vi solen her, hvor at formålet med billedet det er at fremvise solens magnetfelter. Hvilket jeg også synes er ret cool. Og så har vi Mercury her. Så nu har jeg set mine fire billeder, der hænger altså, her, og jeg synes, de passede rimelig godt sammen. Der mangler noget på den her væg, så det ikke bare var en kasse med fire væg, jeg bor i, uden et eller andet over det. Og grunden til, at jeg både har planeter og stjerner her, det er simpelthen fordi, at jeg er astronomiinteresseret, og jeg har faktisk været det lige siden, jeg var en lille dreng. Nu skal vi gå videre til noget andet, og det vi skal videre til, min bare hylde herinde, jeg ligesom har fået lavet, og nu kan vi lige gøre noget sejt her. Hej. Oi! Og så er det simpelthen lys ind til vinet. Jeg har noget rødvin herovre, noget hvidvin. Jeg har været forbi genbrug endnu en gang og købt den her globus her, der simpelthen er lys i. Så den klæder også barskabet rimelig fedt. Og så har vi alle mine diverse alkohol. Man kan altid godt respektere et godt barskab. Til at stå her, opblanding og så videre, whisky og lidt af hvert. Jeg synes, det ser cool ud. Der mangler lidt i stuen, så det er også noget at være ude og købe. De fleste af møblerne, I ser frem, er altså bare fra IKEA. Jeg er altså ikke en rig svin, der køber ting i Ilva eller andre fancy butikker eller designermøbler. Man behøver ikke købe det dyreste for noget, det ser godt ud. Nu tager jeg lige skoene af, fordi at det næste, vi skal videre til, det er min nye sofa, som... Der tog en gulvvarme af. ...også er i grøn. Og det er sådan en rigtig flyder sofa, det her, og den er... Altså, det er sådan en der, man bare sidder med en god joint i klokken 4 om morgenen og sidder og ser Mongo TV. Er vi enige, eller hvad? Jeg er rigtig glad for. Jeg havde sådan en utrolig grim, grå sofa før, som... det var bare pissegrim. Det var mig og gutterne tilbage i 2019. Åh! Den skriger af, afhent mig gratis på Facebook Marketplace. Er vi enige? Jeg synes, jeg skulle have den sofa, der er billedet af den her på skærmen. Men nu har jeg fået den der sofa, som er... langt federe og passer langt bedre til min stue. Jeg har faktisk glædet mig til at snakke om det område. Vi kan lige bevæge os videre herover, fordi jeg også... Jamen altså, har jeg ikke ret? Jeg har også fået et mørkebrunt bord. Ikke nok med, at jeg synes, det her bord det er pisse fedt og så pisse flot ud. Jeg kan lige se det fedeste, det kan. Åh, det er bare, man fortæller bare kæresten derhjemme. Skat, jeg har købt nyt, bord til sofaen. Nyt sofabord. Eller det er bare den mest drengerøvs feature, der overhovedet kunne være. Når Galeide, det rum har massiv pensionist-vibes. Nej, men altså, jeg synes, det lige er en tand for mørkt. Der måtte godt være lidt lysere, kan man sige, møbler. Hvad så? Så kan man ind. Det bliver meget mørkt på mørkt på mørkt på mørkt. Man sidder og spise, eller... Men det er fucking... Det der, det er fucking helt. Man kan sidde og lave noget arbejde på computeren. Det er fedt. I like that. Noget andet, vi skal snakke om, det er, at det her, det kan godt være, at det ikke ligner, at det er bare en helt almindelig stue. Men det er faktisk endnu et højteknologisk område, jeg har, fordi at jeg er tech-nerd, jeg er gamer, så tingene er i orden her. Jeg har altså et Sonos surround-system anlæg sat til her. Der sidder en højtaler her, og der sidder en højtaler derovre, som giver en dybde i rummet. Og så har vi soundbaren, der er forbundet til det hele. Her, Sonos Beam. Også for Sonos, ikke? Og subwooferen hernede. Subwoofer. Og det giver en... Sådan en gad jeg også godt at have med at bo i lejlighed, så jeg tror, jeg bliver rimelig upopulær. Pisse fed lyd. Jeg tror, sådan et system koster omkring 20.000 kroner. Det er dog digital lyd, så det er ikke det gode gamle analog lyd. TV'et kigger på,
er fra Philips af. Derfor kan I også se, at der kommer noget belysning bagved, fordi det er, der er Philips Hue i TV'et. Og så tænker jeg nok, hvordan har jeg fået det her, og hvorfor er der mus lige her på tv-skærmen? Og det er simpelthen, igen, en nørdet ting for mig. Fix de snore, Mark. Det der cable management der, man skulle lige have haft. Men altså, det er ikke, fordi mit det ser bedre ud i stuen lige nu, så det kan jeg sgu ikke sidde og... Det er fordi, jeg havde sådan set et tv-møbel til at hænge under mit tv, men efter vi havde fået lameller og nyt tv, så vil Karoline ikke have et tv-møbel der. Hvor jeg sådan lidt, hvorfor ikke? Jeg kan godt forstå, det ikke skal op og hænge i højden, men det må sgu gerne stå sådan nede på gulvet et eller andet sted. Jeg er nødt til at have tv-møbel. Hvor fanden skal jeg, eller altså... Hvor skal rodet være? Hernede, der står der en gamer-computer. Jeg kan ikke lide de der smart-tv, der findes i, i verden. Jeg synes, smart-tv, det er så klumset og så nederen at bruge. Så jeg vil langt hellere sætte en computer til. Det kan du langt mere med. Det er også lidt nørdet. Hvordan fungerer det? Det skal jeg vise jer. I rykker op med bord her. Alt lort kommer i tv-møblet. Præcis. Og så ligger der en mus og en trådløs keyboard. Begge ting er trådløse. Altså, jeg er ked af lige at pulle den, ikke? Alt kærlighed til Mark. Men min far Claus på sådan noget 58 år, han ruller altså også en mus og et keyboard på fladflimmeren ud i stuen. Det kan godt være smart TV, alle klumset og så videre. Men man trykker bare lige stream til Chromecast, og så ser man det, man skal se. Min far Claus gør præcis det samme, er det ikke rigtigt? Så kan du styre TV'et derom, eller computeren, der er sat til TV'et derom. Forestil jer at ligge her, og så bare ligge og... Det der, det er altså også... Det er en alvorlig gameaktivitet, det der. Gør lige, hvad jeg passer, hvis I vil ind og læse nyheder, hvis I vil ind og se Netflix. I kan også sætte en controller til og sidde og game her. Så det er egentlig derfor, at jeg har sat, en computer til, fordi det fungerer bare bedre. Hele den her de gamle skoletavler, ja, det er det der med, så sad læreren lige med mus og keyboard og knækkede nakken 180 grader for lige at se op. Du her ser lidt anderledes ud, når det bliver aften. Så hvis vi lige går her. Fucking real. Lige nu, så er det dag, men om aften. Det er derfor, ser det faktisk pænt nok ud. Men det er også, fordi du har så meget lys fra vinduerne af. Så kommer det altså til at se vildt ud. Så jeg lige trykker her. Så er der simpelthen lys over det hele. Men om aftenen, der ser det altså lidt... Man er 10 gange pænere stue. ...vildt ud. Så det... Hvem har skruet op i frikvarteret vibes? Jeg kan få lov til at se, hvordan det ser ud lige her. Vores lærer på lavet sig op med kassefjernsynet på jul. Jo, eller projektoren, hvor man skulle lægge papirer ind. Det der med julesalmerne, de var altid på et eller andet gennemsigtigt papir. Du kan ikke bare smide papir ind, det skulle være sådan et, der er lavet til at blive smidt op på sådan en projekter. Nu skal vi ind i nok et af de vigtigste rum i hjemmet, eller hvad jeg i hvert fald mener, er et af de vigtigste rum i hjemmet, fordi det her det er et sted, du måske bruger en... Men pæn stue, 100%. Og lige pt. Bedre indrettet, Mina. ...tredjedel af dit liv på, og det er måske også her, at du laver dine kommende børn. Vi skal netop... Hvorfor skulle jeg lave mine kommende børn ind i Marks soveværelse? Ind i soveværelset. Vi har noget lys her. Det er faktisk... Feriesangen på projektor type beat. Jo, eller radioen, som kunne sætte... engelsk stavetest på, hvor man ikke fattede, hvad de sagde. Nå ja. Så smart lys, jeg kan styre. Jeg har et andet badeværelse i mit hus. Det ser således ud. Det er lidt en mini-udgave af det andet badeværelse. Jeg kan fortælle, at det er en rigtig fed luksus at have to badeværelser i sit hjem. Hvis vi går herind og kigger på soveværelset, så har jeg the main bed. Mit soveværelse er ikke så spændende. Jeg har nogle mørklægningsgardiner. Så det vil sige, at jeg kan få det til at se helt mørkt ud, hvis vi lige gør sådan her. Mørklægningsgardiner, det vil jeg bare sige til jer, er et kæmpe lifehack. Det er måske lidt bedre at vågne op til naturligt lys, end det er at have total mørklægning. Men jeg elsker det. Jeg elsker mørklægningen. Så jeg nok, hvor alt med tøj? Hvor er dit walk-in closet, Mark? Nu har du haft sådan en fancy hjem indtil videre. Synes jeg i hvert fald selv. Det er et rimelig nice hjem, jeg har. Men alt mit tøj er herinde. Rigelig skabsplads. Der hænger en masse forskellige hoodies og trøjer. Så ser mit tøj egentlig sådan her ud. I alle de andre skabe. Mine skjorter og andre trøjer. Og så har jeg sat et tv op her, dengang jeg flyttede ind. Og det er ikke fordi, jeg bruger... Bro, totalt meget... Har lavet Airbnb type shit fjernsyn, det der. Hvad fuck sker der? Det der helt sløje 20-tommer, du finder på et eller andet hotelværelse. Jeg bruger det særlig meget. Hvor du bare kører sådan noget en PC-video på. Jeg synes, når man lægger sig ind for at sove, så bør du lægge dig ind for at sove, og ikke for at se tv herinde. Så er det bedre at gøre det ind i stuen. Det er faktisk rigtigt. Man skal faktisk ikke have tv på sit soveværelse, selvom jeg har et kæmpe tv på mit soveværelse. Det er dumt. Det skal man lade være med. Det er en dårlig vane.
Der er ikke noget fancy. Og det dummeste er, ikke også? Jeg har et eller andet mega lækkert 55-tommer OLED-TV på mit værelse. Men 90% af de gange, hvor jeg sidder og ser serier, der sidder med min MacBook helt op i snotkassen, fordi jeg er nærsynet. Så jeg kan ikke engang, bruge det til så meget. Ind i mit soveværelse. Det er meget minimalistisk. Så det er faktisk det kedeligste rum i huset. Men til trods for, at det er det kedeligste, så er det vigtigste. Fordi du bruger en tredjedel af dit liv herinde. Så det vigtigste er en god seng, og det synes jeg har. Det sidste, vi skal ud i, relaterbart. Det er min have og mit skur, som hænger lidt sammen. Og, jeg og så er den lille dreng, der lavede duet på dit brusehovedvideo på TikTok. Tak, nej. Jeg kalder min have for halvdelen af Randers regnskov, men jeg har prøvet at gøre det lidt pænt for jer i dag. Jeg har min, min skydedør til min have. Den er også rigtig nice. Men solid skydedør. Have, som er, derfor jeg ikke har TV, jeg kan fandme ikke se, hvad der foregår på det skrammel. Ja. Og man gider bare ikke have briller på i sin egen seng, så føler man sig fandme gammel. Jeg vil sige, min have er pissegrim. Den kunne være pænere, jeg har ikke gjort så meget ud af det. Det er ikke det her sted, jeg bruger allermest tid. Så har jeg mit bord her, hvis jeg har gæster, eller hvis min kæreste er forbi, så sidder vi og spiser herude. Og så har jeg en grill, man også kan lave mad på. Der var den, Hvor at, jeg opbevarer ting. Det er et skur til for. Nå venner, nu er vi kommet til enden af min house-tour. Jeg håber, I kunne... Har han klædet på græs, uden at samle det op? Skal man det? Altså, jeg husker, min far havde sådan en græsslåmaskine, hvor det var, at den sugede op i sådan en pose. Kunne lide det. Og så skulle den sådan tømmes ud på sådan en kompostbunke. Jeg skulle have lavet det her for nogle år siden, men jeg har først indrettet mit hus, fire år senere. Sådan ordentligt, synes jeg. Kunne det være fedt eventuelt? Same. Hvis jeg tog ud med en ejendomsmaler eller lignende, og måske besøgte nogle af Danmarks mest vilde indrettede huse, så gå ned i kommentaren og smid en kommentar med det. Det var i hvert fald noget, jeg synes, der kunne være mega fedt. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I kunne, så gå lige ned, smid et like og smid en kommentar, hvad I synes. Og hvis I har nogle forslag til et eller andet i mit hus, så er I også velkommen til at skrive det. Jeg har været jeres vært, Mark Asode, Mark Tange. Jeres vært! Og jeg er ude nu. Vi ses! Hui. Så skal han ligge i sofaen og browse internettet med mus og keyboard. Alle vil bare vide, hvor Max er henne. Nej, hvor fanden er hun henne? Det var bare værd, han har bare sat ham udenfor eller andet, mens de optog videoen. Alt er højteknologisk købt af en robotplæneklipper, så den kan slå græsset for dig. Hvor er de sofa-bord fra? Det er bare alle de der bare vil sidde i sofaen og har god ko... altså, jeg er ked af at sige det, ikke? Det der sofa-bord der, det er fucking smart, men det skriger bare af, at du sidder og ruller cigaretter i din sofa. Der er ikke nogen grund til at have praktisk sådan bord i sofaen. Der er grund til, at man har et spisebord, det er for, at man skal sidde og spise ting der. Der er grund til, at man har et kontor, det er for, at man skal sidde og arbejde der. Der er grund til, at man har et soveværelse, det er for, at man sover der. Det er for, at man ser tv der. Giver det mening? Fed heventur, du har fået dig at være opmærksom på, fyldet kan give sig efter 6-7 år, hvis du sidder samme sted hver gang. Med en venlig hilsen Ilva-medarbejder. Der er fandme tips og tricks hernede. Vores spisebord er fyldt med tøj. Æder man i stuen, er den genial. Men altså, man spiser ved et spisebord. Jeg spiser også spise foran computeren, det var også en dårlig vane.